et par poser, så vi kommer i gang med at samle lidt op. Yes. Så går vi lige en hurtig tur med dig, og så samler vi ammunition op. Lad gevær, du har det, måske. Har det. Godt. Så flytter du ruten fremad. Tom! Og Line, aflag gevær. Jep. Ja, jamen, der var gang i den her. Var det bedre end sidst? Ja, det var bedre. Nå, lad os se at få samlet noget op. Forberedt. Jeg føler, det gik meget bedre. Ja. Det er lige om der. Det er en ting, jeg altid glemmer. Det er, hvor varme de er. Så skal du bare prøve at skyde om vinteren, når der er sne. Så lortet det smelter ned i sneen, så er det helvede dyrt at finde noget. Jeg får fordel, man kan få monet. Det passer ned i fængslen, de er altid monetisk på alle. Ja, Det er nogen deroppe, mand. til gengæld så er der sgu rimelig meget mæssigt, hvis vi skal med. Hold op. Nogle flere der. Derfor havde alle skydebaner, jeg var sådan en lung her til at ligge overalt. Det er det, der gror herude. Ja. Og så være glad for, at det er lyng, og ikke det er langs indgræs. Det er endnu værre. Ja, satan. Eller en god gang brumbær, som jeg har prøvet ude i stammen. Jeg kommer ned igen.